Har du egentlig tænkt på, hvad det er for en form for værdi, at du har for din hund? Hvad er det for et venskab, I har? Hvad er det, din hund den forventer af dig? Har du den her kontakt til hunden, og har hunden den her kontakt til dig? Ja, ja, den kigger på mig hele tiden, og hver gang jeg siger noget, så står den helt intensivt, og den kan bare kigge på mig og alle de her ting. Det var ikke det, jeg spurgte om. Jeg spurgte ikke, om din hund kunne kigge på dig. Jeg spurgte, om din hund havde et forhold, og hvad for et forhold? Hvad er det for nogle forventninger, din hund har til dig? Har din hund nogle forventninger om, at det er fordi, det er dig, der sætter gang i nogle ting? Eller hvad er det for nogle ting, du sætter gang i? Det er ikke ligegyldigt. Hvis du laver driftleje med din hund, så bliver den en junkie. Det er iskoldt. Det er ikke et postulat, som jeg kommer med. Det er videnskabeligt bevist. At laver du bold, pind, bideskin, bideleje, driftleje med adrenalin samtidig med indlæringen på her, så får du bare en hund, der hele tiden bare bliver junkie. En hund, der egentlig bare vil, giv mig nu den der bold, giv mig nu den der. Så er det det, de arbejder for. Det er jo ikke selve trikset, de arbejder for. Det er simpelthen bare den der bold, de venter på at få ned i flæben. Jeg kan sidde her og kigge på det. Jeg kigger ud på stranden. Folk står ustandsløst herude og kaster bolden og pinden ud i vandet. Og hunden står sådan her hele tiden. Fuldstændig junkie. Jeg synes, det er synd. Jeg synes, det er ærgerligt. Det er ikke min pligt at lave om på det derude. Det er heller ikke min pligt at lave om på dig. Men det er dit valg. Og jeg siger bare, at der er et alternativ til at lave en familiehund. Og den kan du få hos online hund, hvor at vores fokus er på ro på. Og husk, vi bruger serotonin i træningen. Det er det, vi bruger. Vi bruger ikke adrenalin og stress. Tværtimod. Vi bruger serotonin. Jeg håber, at alle de andre trænere også begynder på det snart. Fordi det er det, videnskaben den har vist, at det er vejen frem. Og så får du altså sådan noget her. Sådan en lille lullefis her. Men det er jo selvfølgelig op til dig selv. Det er dit valg, det er din hund. Men det kan selvfølgelig godt være svært, når ikke at det bliver udbudt andre steder end hos os. Så er der kun et sted at gå, hvis altså ikke man vil den gammeldags træning. Men det er jo op til dig. Så god dag.